Goddag alle sammen. Jeg står her på Mulær 31 i Frederikssund ved siden af et pragteksemplar af et liebherrhus. Kasper og jeg har altid ment, at min far han har været en glimrende havemand. Lad os prøve at kigge på noget af det udsmykning, som han selv mener er smukt. Potter og planter, de står i hvert fald, som det skal. Det er helt sikkert. Men udsigt, det kan vi ikke klage over. Det har vi i hvert fald. Og en lækker græsplæne. Uden huller og noget som helst. Men hvad med, at vi går indenfor og kigger, om min far han er lige så god handymand? Så er vi kommet indenfor til huset, uden nogen skavanker. Ja, ikke for at prale, men vores far har altid været noget at gøre selv, mand. Der er ikke de projekter, som ikke er blevet gjort færdige i det her hjem. Hvad står på dem? Lad os nu bare tage det her skab, som er til at sige overvis. Og endelig har far gjort det færdigt. Se selv. Ja. Videre. Ja, som Kasper sagde før, så er der jo ikke de projekter, far ikke får gjort færdige. Når han først får sat sig noget for hovedet, så kan man altid regne med ham. Skal vi tage og kigge på badeværelset? Ja, og så er vi jo kommet ind til det her lækre, lækre badeværelse. Der er aldrig bøvl med den her vandhane. Hvis der bare er et lille grøn kalk, så får far fikset det med det samme. Det er sindssygt lækker vand, der kommer ud fra den her vandhane. Jeg tror sgu lige, at tage en tår. Ja. Far, han mener jo altid selv, at han er god til at dæmpe sig, når han ser Brøndby-kamp. Men er han nu også det? Lad os tage et kig på, når far han ser Brøndby-kamp. Yellow Blue Army! Straffe! Lille FCK-svin! Bananplukker! Ja, for satan, mand! Brøndby! Så skal du i skole, knægt. Ja. Det er nemlig rigtig far. Du har ikke fået damer? Nej. Det er finere. Har du fået dig en kæreste? Nej, jeg klarer mig for. Nå, du skulle da finde en på vejen. Nej, det er okay. Det er rundt. Og du lukker bare.